Hej, jeg hedder Nadja. Jeg er kandidat for Socialdemokratiet til Viborg Byråd. Jeg bor her i Overlund sammen med min mand Mads og vores 2 vuggestuebørn, Otto og Agnes. Jeg synes, Viborg er en fantastisk by at bo i, men jeg synes også, at der er mange ting, vi kan gøre bedre. Jeg drømmer om en by med plads til alle, også på cykelstierne. Det skal være nemt og sikkert at cykle for store og små. Vi skal have brede cykelstier og en grøn bymidte, der ikke kun inviterer til handel, men også byder på oplevelser. En by, hvor vi bygger i respekt for vores historie og for de kommende generationer. Jeg drømmer om en by med mange flere legepladser med liv og glæde, hvor vores folkeskoler har råd til skolefester og leg og tur, og hvor de unge er glade for at gå i skole. Jeg drømmer om et Viborg, hvor de store passer på de små, hvor vi passer på hinanden og vores fælles velfærd. Det er ikke alle drømme, som jeg har for Viborg, der kan omsættes til virkelighed. Men må ikke en del af dem kan. Jeg vil i hvert fald gøre mit for det. Og jeg håber, at jeg kan få din stemme til kommunalvalget i 2025.